Hej hej og velkommen til min første do-it-yourself video, hvor jeg i dag vil koncentrere mig om at vise, hvordan jeg laver mine håndlavede knapper. Så er du interesseret i at lave håndlavede knapper af karton, så følg med i processen i videoen, hvor jeg vil vise dig, hvordan jeg laver mine knapper. Så velkommen til, og jeg håber du hygger dig med videoen. Når du starter med at lave knapper, det første vi skal gøre, det er, at vi skal bruge pap. Og der har jeg noget her. Det er den type pap, der kan blive brugt, der er fra Katniss. Og det jeg gør, det er, at jeg fjerner de her tykke nogen, fordi det skal pundsjernet ikke igennem. Den her, den kan blive til et par knapper. Det her, det klipper jeg af og smider over til genbrugspap. Du kan bruge emballagepap, som jeg kalder det. Det er pap, som er blevet brugt til fødevareindustrien til at pakke. Det her, det er fra Katniss Mad. Det her, det er fra nitrilhandsker. Det her, det er fra, en toner til min printer. Den kommer her. Det har jeg også klippet fri, sådan at pappet det er rent på bagsiden, og der må ikke være nogen limeklatter eller noget, fordi det kan pundsjernet ikke lide. Så er der fra polchokolade, og der er fra pizza. Det første redskab, du skal bruge, det er udstansningsjernene. Jeg har en her, der er en 25 mm og en 32 mm. Og så starter jeg med at tage, og jeg vender den rundt. Der er sådan en plastikdims, den tager jeg af, fordi jeg kan godt lide at se, hvad der er, jeg puncher ud. Så jeg går ind her, og så starter jeg ellers bare med at punche ud. Det var, hvad der kunne blive den her. Den ryger til genbrugen. Når jeg har lavet tilstrækkeligt mange, jeg viser lige på den store her også, hvis det er sådan her, en her, der bliver brugt, så puncher jeg en række ud. Og når jeg puncher den række ud, så tager jeg min papirsaks, og så klipper jeg den her af. Og så er den klar igen. Du kan ikke komme til at punche, hvis den sidder der. Det var første step i at lave knapper. Så flytter jeg lige det her. Og jeg har jo, fordi jeg har lavet knapper i et stykke tid nu, der har jeg sådan en, det er egentlig til broderigarn, men her ligger der de udpunchede pap, jeg bruger. Jeg har sorteret det lidt i forhold til størrelserne. Det vil sige, at jeg har 32 mm her, og jeg har min 25 mm heroppe. Og til nogle af knapperne, der bruger jeg sort karton, som jeg standser ud i den størrelse, jeg skal bruge. Det var første step. I næste del, der skal vi til at finde ud af, hvilke motiver vi vil have på knapperne. Jeg har her nogle sorte, og jeg har min punchede her. Og så har jeg en stak her af forskellige papir. Her er nogle motiver, jeg har printet ud på printer. Så har jeg nogle købepapir med forskellige design på. Og når man har fundet ud af, hvad man gerne vil lave, så tager man sin puncher. Den her er jo en 32 mm, så det er 32 mm knapper, jeg laver her. Og der kommer det i hand i det her med, at jeg tager den her bund fra. Fordi når jeg går ind under papiret, og se, den passer ikke, der kommer en molly forbi. Så den her, det er højst sandsynligt 1-25 mm, så den lægger jeg fra. Så kigger jeg her, om jeg har noget interessant. Den her, den synes jeg er meget flot. Det er nogle blade. Så går jeg ind, og så søger jeg motivet her og puncher ud.
Og her der vil jeg gerne lave 4 knapper. Så jeg puncher 4 ud. Så kigger jeg igen. Der er jo meget forskelligt her, som kan blive til knapper. Hvad kunne jeg tænke mig? Den er da meget sød, den her. Den kunne jeg da godt lige prøve at lave en enkelt af og se, hvordan den ser ud. Og det er kun et ark. Jeg har det lidt kraftigere, det her papir. Og der vil jeg jo egentlig gerne have fat i. Så kan jeg gå ind og kigge her. Det der motiv, det kunne blive pænt. Så det presser jeg ud. Jeg prøver lige at finde en mere. Så kan vi da få 2 knapper ud af det. Og så har jeg sådan en fin en her. Jeg har været i gang tidligere, kan I se. Denne her, det er også sådan et stykke købet papir, man kan bruge til art journals. Den ser også lidt interessant ud. Den er sådan lidt rusten og rustik. Den tager jeg også lige et par stykker af. Dem tager jeg 4 af. Så lægger jeg det til side. Så er der til starten på knapper. Jeg lægger de sorte her, fordi så er de klar, hvis der er noget, jeg vil have sort baggrund på. Men så når jeg lige umiddelbart kigger, så er der ikke noget her, jeg vil have sort baggrund på. Næste skridt, det er, at nu skal de limes sammen. Der har jeg et stykke, sådan et stykke non-stick papir. Det kan også, du kan bruge et stykke bagepapir. Bare noget, som der ikke, når du lægger det våde på her, at det ikke klister sammen. Så skal du bruge, jeg bruger trælim. Det køber jeg ved Hjem & Fix, og det er ikke en reklame. Og det blander jeg op i en marmeladebøtte, og der blander jeg halv lim og halv vand. Så det bliver sådan et mix. Åbner jeg lige. Det ser sådan her ud. Og så bruger jeg nitrilhandsker. Og I kan se, det er den her top, den har jeg også brugt til at lave knapper af. Jeg tager den på min venstre hånd, for det er den, jeg holder knapperne med. Så bruger jeg en pensel, og den er ved at være godt slidt efterhånden. Og så har jeg glemt det vigtigste. Det er mine vådservietter. Dem henter jeg lige. De her. Der gør jeg lige 2 af dem klar. Og dem lægger jeg på det her stykke. Så ryster jeg lige min lim. Sådan at jeg får det op i låget. Og det er derfor vådservietter, de er gode at have inden for rækkevidde. Fordi det kan godt være noget klisterværk. Til de her knapper, der vil jeg lave i 2 lag. Så jeg tager mit udstanset pap, dypper penslen i det her, og så limer jeg trælimen på her. Og så tager jeg et stykke mere. Og nu kommer den vigtigste del i processen her. Det er, at man virkelig får det klemt sammen her, ude i kanten. Det har jeg fundet ud af med alle de knapper, jeg efterhånden har lavet. At det her, det er den vigtigste del i processen. Og så kører jeg den rundt for at få limen ind i eventuelle revner og sprækker, der er her. Men det er derfor, jeg sidder og presser dem hårdt sammen. Det er netop for at undgå, at der kommer nogle sprækker i det yderste her. Den ser okay ud nu. Den ser lukket ud. Og fordi det kun er en 2-lags, jeg laver, det er fordi, jeg har fundet ud af, at når jeg putter resin på, så er der mange gange, der skal 2 lag resin på. Og så bliver knapperne faktisk ret tykke, hvis jeg bruger mere. Så det her, det er basen på knappen. Så tager jeg og limer den øverste del her.
godt med lim. Og så tager jeg mit papir. Og igen, nu kan I se, at jeg har lim på handsken. Det tørrer jeg af i vådservietten. Og så igen, så presser jeg. Det kan godt kratte lidt rundt, fordi kartonen nedenunder det er glat. Men så centrerer jeg det. Tørrer fingrene. Tjekker herude i enderne. Og det fortsætter jeg med, indtil jeg har lavet det her. Når du limer knapperne sammen, så er det vigtigt, at du tager den ro side, det vil sige indersiden af pappen, den vender du nedad, og den glatte side opad. Så når du putter limen på her, så er det vigtigt, at den næste du tager, den vender sådan her. For hvis du putter de to meget, meget glatte sider på hinanden, så glider det. Så bagsiden mod forsiden. Og igen, vigtigt at få det presset godt sammen. Få limen helt ud til kanten. Og så lige køre en runde her. Jeg bestemte mig for i mellemtiden at tage en knap, som jeg vil have en sort bagside på, så du også kan se, hvordan det foregår. Så jeg putter limen på her. Og jeg har valgt et billede af Frida Kahlo, som jeg godt kan lide for en sort baggrund. Og igen, jeg presser. Og nu fordi det er tolagsknapper jeg laver, så når man arbejder med det med fingrene, så kan der godt opstå sådan en lille form for skævhed i pappet. Men det skal nok udligne sig lige om lidt. Så på bagsiden af den her, der putter jeg limen, og så tager jeg det sorte udstansede karton. Og det er almindelig karton jeg bruger. Jeg renser igen herover på min vådserviet. Og igen presser jeg godt sammen. Og kører rundt i kanten for at få eventuelt jævnet ud. Og så når jeg putter den her ned, så lægger jeg den, og så giver jeg den lige et tryk for at udjævne eventuelt skævheder, mens jeg har siddet og arbejdet med den. Næste trin i at lave knapper, det er, at nu har de ligget et kvarters tid, og nu er de tørre. Det er at få filet kanten. Enten kan man bruge sådan en slibebol her, men gridtet på den her er så fint, at det faktisk ikke er effektivt. Så jeg bruger en neglefil, som der er sådan en fordybning i. Og den passer til kanten. Så nu sidder jeg og filer rundt, og det gør jeg for at fjerne ujævnheder fra limen, fra pappet. Og det her, det gør jeg på dem alle sammen. Det er en langsomlig affære, men det giver pote i den sidste ende. Så jeg vender tilbage, når jeg har filet alle dem her. Nu har jeg fået filet alle kanterne og har fået dem rundet, og det har jeg gjort for at få lavet sådan en kurve, i stedet for at det bare er sådan en lige kant, der er på den. Og her kan I se overskuddet af det, som jeg har filet af. Så det fjerner jeg lige her med en vådserviet. Næste step, det er at finde ud af, hvad for nogen vil jeg have en østen bagpå, og hvilke nogen vil jeg have huller i. Og de her, dem skal der jo ikke huller i, fordi der er der et rigtig flot motiv, som jeg gerne vil have på knapperne. De her, det betyder knap så meget. Der er også et flot motiv, så dem vil jeg også have en øsken på. Den der kan jeg også godt lide som motiv, men den kan faktisk også godt gå som en med huller i. Den der kan jeg helt sikkert lave huller i. Og dem her, det er også sådan lidt, vil jeg have øskner, eller vil jeg have huller? Det ved jeg ikke endnu. Det finder jeg lige ud af. Men jeg har en skabelon, jeg har lavet, hvor jeg har centreret de to huller.
Den lægger jeg ovenpå. Så nu har jeg besluttet mig for, at denne her, den vil jeg have med huller. Lægger skabelonen. Laver lige sådan en lille en her, så jeg kan se, hvor hullerne skal være. Og så kommer den her lidt specielle tang ind i billedet. I starten, da jeg hullede knapperne, der brugte jeg den her. Og jeg ved ikke, om man kan se det her, men det er jo sådan en almindelig hultang. Og den laver altså ikke huller særlig pænt. Og det er jo fordi, der er jo hul indeni, så der kommer sådan en kant rundt, og det ser ikke pænt ud. Så jeg investerede i denne her. Den har mange forskellige puncher, men som man kan se her, så er den, nu kan jeg ikke finde ordet. Men når den går ned og puncher her, så går den ned i et hul i det her apparat. Det vil sige, at den standser hele pappet helt ud. Så vi prøver lige at sætte den ind her. Jeg finder hullet. Siger det. Så bliver hullet simpelthen flot på begge sider. Førhen så var det hul her. Prøv at se, om jeg kan vise det på nogle knapper herovre, jeg har lagt til side. Det er bare lige for at vise forskellen. Når jeg sætter den ned, jeg skal presse meget hårdt. Dreje den. Jeg ved ikke, om man kan se hullet her. Og specielt på bagsiden, der bliver det flosset. Og det flossede der, det er noget, der driller, når resinen kommer på. Så derfor var det her en god investering. Så jeg laver nu den sidste hul. Og det er der. Så har jeg punchet hullerne ud på den. Jeg tager lige den næste her. Og da motivet det er lige hele vejen rundt, så er det ligegyldigt, hvordan jeg placerer min skabelon her. Så. Og hvis I kan høre noget i baggrunden, så er det min hosbånd. Så er der punchehuller, og jeg har da fået grættet mig ind i et eller andet. Det er nok farven fra knappen der. Og så ligger de her, der er fint punchet ud. Jeg tror også lige, at jeg vælger de her. De får også lige et par huller. Så skal vi lige vende den her rigtigt, så skal jeg se, om jeg kan identificere, hvor jeg lavede dem hen. Det kan jeg der. Og det andet. Det er svært at se det mønster her. Den var der. Sådan. Pressede jeg lige lidt hårdere, så jeg bedre kan se dem her. Og vi tager sådan. Jeg tror, jeg vælger de her 4 med huller i. Putter vi det her væk. Jeg har sådan en lille skraldespand, der står herovre. Godt, så det er med huller, og det her det er med øskner. Næste skridt, det er at få lagt en farve rundt i kanten på dem. Så jeg monterer igen min nitrilhandske. Og så skal vi have fat i de her stempelpuder. Jeg har en her, der hedder Black Ink. Den bruger jeg til dem, hvor jeg har en sort bagside. Og det er jo blandt andet Frida. Så jeg trykker ned i den her. Kører stille og roligt rundt i kanten. Vipper den lidt bagud for ikke at få for meget sort sværte ind over billedet. Fordi det er jeg ikke interesseret i. Nu hænger den fint sammen med bagsiden, som er sort. Jeg tager næste. Kipper den lidt, så jeg ikke får for meget af det sorte på. Beklager pivlyden. Sådan. Det er de 2, jeg vil have i sorte. Og fordi kanten er ru, og fordi det er karton, så er det lidt hårdt ved svampen her. Så når man kører den hen på svampen, så begynder det at løsne sig. Så derfor kan I se, der ligger sådan nogle små fnuller her. Og dem er jeg ikke interesseret i, fordi de indeholder stadigvæk farve.
Så jeg tager lige her og renser væk, så vi ikke har noget, der kontaminerer. Og det kan du også gøre på et stykke bagepapir. Det her et stykke bagepapir kan jo også godt tåle at blive tørret af. Nu har vi de sorte færdige. Så skal jeg lige have besluttet, hvad jeg vil med de andre. Til dem her, hvad vil jeg der? Der vil jeg have et lidt antik look, tror jeg. Så der tager jeg denne her. Distress Oxide, og det er mærket Walnut. Hvad står der? Stain. Walnut Stain. Det er sådan lidt en brunlig en. Og her kan I se på stemplet, hvordan det slider på gummiet. Det er ikke gummi på det her svamp. Jeg presser den lidt hårdt, fordi farven den sidder godt inde i den her svamp. Så tager jeg igen. Og denne her gang, der drejer jeg den en lille smule mere ind, fordi jeg vil gerne have farven ind på selve knappen også. Jeg ved ikke, om I kan se, der kommer sådan en lille smule farve med ind. Og den har jo en hvid bagside. Så der drejer jeg denne her, for at få den farvet på bagsiden. Samtidig så tjekker jeg kanten, om der er farve hele vejen rundt, og det er der. Så den kommer til at se sådan her ud. Så tager vi lige den næste, der ligger igen smuler her. Det er faktisk lidt irriterende, at de svampe her, de er så sarte, men det er der jo ikke nok at ved. I øvrigt så kan jeg fortælle, at de her stempelpuder, dem køber jeg ved hobbyboden og får dem hjem fra nettet. Og når jeg nu har siddet her, så kan I se, at svampen den går også ud på mine handsker. Og det er jeg jo ikke interesseret i kommer på den næste, så igen vådservietten til lige at fjerne det farve der. I kan se her, hvor meget der rent faktisk kommer på handsken. Og så vil jeg gerne have det her væk også. Så kan vi jo prøve en... Jeg har sådan den her for hver stempelpude, jeg har. Så prøver vi den her Peacock Feather. Den tænker jeg, den kan vi prøve på denne her. Og igen presser jeg lidt hårdt ned. Kører på kanten. Det ser da meget flot ud med den farve. Det giver der et eller andet der, kan jeg se. Og på bagsiden, så får den lige en tur også. Og jeg tjekker kanten. Der ikke er noget, der er hvidt. Og jeg tør lige for ikke at få farven ind i motivet her. Det er godt, vådservietter ikke er dyre. Vi tager den næste. Kører rundt på kanten. Hvis man ikke har filet kanten til, så er det meget værre for den her svamp. Den bliver hurtigere slidt. Og jeg tjekker lige kanten. Den ser fin ud. Så jeg synes, der mangler lidt her. Så det kører jeg lige ind. Det kan også være, det er motivet i sig selv, der giver en forskel. Det var den farve. Hvad har vi tilbage? Vi har noget grønligt. Jeg skal lige have renset det her af. Jeg kan se, der er noget blåt herovre. Sådan. Og jeg skal lige have handskerne renset også. Sådan. Så har vi de her tilbage, og der tænker jeg, det er sådan noget blomsterværk. Der vil jeg gerne have en grøn. Og jeg har den, der hedder Forest Moss. Så den vil jeg bruge til de sidste 4. Jeg presser godt på. Så kommer der en smuk kant her. Den passer til det grønne. Og nu går jeg en lille smule mere ind over motivet, for at den får sådan et kant. Det synes jeg er pænt på de her. Og igen vender jeg den rundt, giver den på bagsiden. Tjekker. Den ser fin ud. Her kan I se forskellen på dem.
Jeg siger du, og jeg siger I. Men det er jer, der sidder her, eller derude bag ved kameraet og kigger på processen i at lave knapper, som jeg jo er helt tosset med. Sådan. Den skal have et rimelig hårdt pres ned i den stempelpude der. Det er ikke sådan flydende i den forstand. Og jeg tror, jeg vælger den samme farve. Gør jeg det, eller tager jeg... Nej, jeg tror, jeg skifter hest. Og går tilbage på valnotten, fordi den tror jeg kunne være pæn til den her. Jeg skal lige se, jeg har grønt på min handske. Sådan. Jeg presser igen. Ja, den bliver flot, den her. Sådan rigtig antik-agtig look, det kan jeg godt lide. Motivet kan også bære det. Det er også et spørgsmål om at sidde og vurdere, hvad er det for et motiv, man har med at gøre, og hvad kunne se pænt ud. Så den får også lige en omgang på bagsiden. Og jeg kan se, der er smuler her. Vi tager den sidste her. Sådan. Så tager jeg lige og renser her. I kan se smulderet, der ligger. Sådan. Nu skal de ligge og tørre. Kanten rundt der, det skal ligge og lige tørre, og det tager, hvad tager det? 5 minutter, så jeg vender tilbage. Så kommer vi til næste skridt, og det er, at de skal coates igen med lim. Og det er igen trælim, der er blandet halv trælim, halv vand. Og jeg ryster bøtten godt, så jeg får limen op i låget og lægge. Så nu ligger låget det op i låget. Grunden til, at de skal have det her lim, det er, at hvis du putter resin direkte ovenpå et stykke papir, så trænger det igennem papiret. Det vil sige, på den her, der vil det her blive hvidt, hvis det er det, der er inde under, eller Ota solgrøn, eller hvad der vil komme til at stå. Så man bliver nødt til at forberede dem inden resinen, og det gør man ved at coate dem med et lag lim. Der lukker man det hele, og jeg starter med kanten. Hvor jeg putter lim på, og nu kan I høre, at min mand han taler med en kammerat. Men sådan er det jo, for Basse er lige kommet ind og er hoppet op i vinduet. Så jeg havde ellers lukket døren til. Nu har jeg kørt rundt på kanten her. Fortsætter jeg om til forsiden, hvor den får et lag lim. Sådan, og vender den igen om på bagsiden. Jeg skal lige sige, at jeg bliver lidt forstyrret af, at han sidder og snakker normalvis, så limer jeg dem ikke på begge sider på en gang. Men det er ikke fordi, det gør så meget. Jeg plejer at tage kanten af forsiden, og så vender jeg dem og får den på bagsiden. Så. Ja, det gør vi bare på den næste. Og igen den elskede vådservietter til at tørre overskydende lim væk med. Og nu prøver jeg at gøre det rigtigt her. Vi kører på kanten. Det kan godt ligne et stort lag, men det fordeler sig jo. Så. Sådan. Og vi coater på forsiden, og når jeg sidder sådan og tipper den lidt, så er det fordi jeg kan se, når jeg putter lim på, at det bliver blankt, så jeg er sikker på, at det kommer alle vejene. Kører lige lidt på kanten igen her. Lægger den, tørrer fingrene. Så tager vi den her
Farven bagpå her, den kan godt smitte lidt af, uanset hvor tørt det er. Limen, den gør et eller andet ved det, så det kan blive opløst. Det skal man bare lige være opmærksom på, når man limer, eller når man coater den med lim. Det vil sige, når jeg har kørt på kanten her, så trækker den noget farve op i penslen. Og det er jeg jo selvfølgelig ikke interesseret i, kommer på mit motiv på forsiden. Så jeg dypper den lige af herover. Og her kan I se, det er det farve, den har samlet op. Og det vil jeg ikke have på forsiden. Så kører jeg med limen på forsiden. Jeg prøver at komme sådan lidt ned i hullerne her. Og hvis det er for meget af det gode, så prøver jeg at samle det op med penseltippen. Så tager vi en af de her. Jeg kører igen med lim på kanten. På den måde der får jeg også lukket eventuelle revner og sprækker, selvom meget af det er klaret i processen indtil nu. Ups, det er jo lidt glat. Jeg vender tilbage, når jeg har fået dem coatet alle sammen. Nu er de ved at være semitørre, så nu kan jeg coate dem med lim på bagsiden. Så jeg vender om og giver dem et coat på bagsiden. Og igen kan farven blive suget op fra stempelpuden der. I forhold til hullerne, der sørger jeg for, at hullerne jo selvfølgelig ikke bliver fyldt ud med lim. Så giver det jo ikke nogen mening, at man laver huller. Og det gode ved det er jo, at man kan se, hvor langt man er kommet, når man vender dem rundt. Og nu tager jeg lige den her, så skal jeg nok spare jer fra resten. Jeg vender tilbage, når jeg er færdig med det her, og de er tørre. Så kommer næste trin i processen. Nu er knapperne tørre, og nu skal jeg have lavet østner til dem, der skal have østner. Så jeg lægger lige dem med huller til side, og så er det dem her, der skal have østner i. Inden jeg går videre, så skal jeg have centreret, hvor øsken den skal sidde bagpå. Og der har jeg også en skabelon. Den er med et hul i midten. Jeg tager knappen, og når den har et motiv, som skal vende rigtigt, så bliver jeg jo nødt til at tage højde for det, når den skal have øskenen på. Så vi har her, det er midten, og så går jeg ned, og så tegner jeg en streg bagpå, så jeg kan se, at østenen den skal vende den her vej. Det gør jeg på fridærene her. Og det er igen bare med en stiftblyant, jeg gør det. Den her, den skal jeg lige have fundet ud af, hvordan den skal vende. Den vender sådan her. Sikrer mig lige, at den vender rigtigt. Så går jeg ind og laver en streg her også. Og den samme her. Det kan altså være en lille smule svært med de motiver der. Lad mig lige se. Hvad skal du vende op eller ned? Der har jeg den sådan der. Så det vil sige, at jeg skal have den der opad. Det skulle jo gerne være sådan nogenlunde ens. Så jeg laver igen her. Jeg ved ikke, om I kan se.
stregen. De her, det er sådan lidt hip som haps. De kan være søde alle vegne, de vender. Så jeg tager dem bare op, og så laver jeg stregen. Sådan. Nu skal jeg til at lave øskner, og jeg skal have lavet 6 øskner til det her. Jeg bruger rustfrit stålwire, og det er i størrelsen 0,8 mm. Og det er i sådan en rulle her. Så nu skal jeg lige have den viklet ud. Så det er her. Så har jeg sådan en speciel tang her. Og den kan faktisk lave 6 forskellige øskens tykkelser. Eller størrelser hedder det vel. Jeg bruger den øverste her, og jeg bruger den tyk af de 2, der sidder øverst. Så skal jeg lige have vendt tangen rigtigt. Jeg sætter kanten. Jeg håber den zoomer, så vi kan se det. Jeg sætter kanten ind. Så drejer jeg. Løsner grebet om den, drejer igen. Nu kan jeg se, at jeg har 2 omgange her, og jeg skal op på 3 omgange. Så når jeg kommer herom, nu kan jeg se, at jeg rammer 3. I kan se, der ligger 3 her. Den skal ikke gå hele vejen rundt. Så tager jeg min bidtang og klipper den af. Og så kan I se, at den er her. Jeg sætter den på igen, fordi at den stritter lidt der, hvor jeg har klippet den af. Og den vil jeg godt lige have lagt lidt fladt. Og grunden til, nu skal jeg se, om jeg kan vise jer det. Den har 2 ringe her på det øverste, kan man kalde det. Og jeg skal lige have fat oveni. Og så har den 3 her i bunden. Og det er fordi, når jeg sætter den på, så skal den kun stå selv. Og det kan den, når jeg har 3 ringe på den nederste og 2 på den øverste. Så nu laver jeg lige 5 mere, og så vender jeg tilbage. I kan lige få en lille snæs af mine arbejdsbetingelser her, når jeg har en kat, der er meget nysgerrig efter, hvad det er, jeg sidder og laver. Og det er jo Molly. Nu har jeg lavet dem alle 5, og jeg tjekker dem lige. Og igen, som sagt, det er kun på den nederste del, at der skal være de her 3. Og jeg sørger for, at de bliver sådan bukket godt ind til ringen. Og her har jeg de 2. Så jeg tjekker dem alle sammen. Sætter dem lige ned her. Og får dem presset ind på plads. Sådan. Jeg vender lige tilbage. Næste trin, det er, at hvis de ikke er helt samlet, som jeg gerne vil have den, så tager jeg sådan en tang, jeg ved ikke, hvad den hedder, og lige klemmer sammen, sådan at de ikke står som sådan en split, men at de er samlet. Nu skal jeg til at have placeret øsknerne på bagsiden af det her, og der bruger jeg det, der hedder UV-resin, og det er det, der hedder en klar, hård type. Og som sagt, så er det UV-resin, som skal ind i et UV-lys lige om lidt. Når jeg arbejder med resin, så bruger jeg altid silikonebaserede produkter, fordi så kan det ikke bide fast i det. Så jeg har sådan en lille silikonekop her, som jeg hælder noget resin op i. Det er ikke meget resin, jeg skal have i, bare lige sådan en snas. Jeg har en pincet. Jeg har 2 redskaber, som har silikone i toppen. Jeg tager den her lille, og så har jeg lavet en plade med noget pap på bagsiden. Og så har jeg købt en bagemåtte, og den har jeg klippet ud, fordi der er heller ikke noget, der kan klistre fast på bagemåtter, og det kan jeg også rense bagefter. Og så har jeg bare hæftet den på med hæfteklemmer. Den passer størrelsesmæssigt til mit UV-apparat, og det betyder, at jeg kan fylde den her op med knapper, og så kan jeg sætte den ind i UV-apparatet. Så har jeg ligesom en arbejdsflade, jeg ved, hvor jeg skal begrænse mig til det her område. Så tager jeg den første og
Finder ud af, hvor jeg har min streg. Den har jeg der. Jeg tager en lille smule resin, og det putter jeg på her. Så tager jeg en øsken, og den sætter jeg på. Og der har I årsagen til, at den skal kunne stå selv. Hvis den ikke kan stå, så vælter den jo, og så er det jo ikke en øsken. Jeg tager den næste og sætter på. Og resinen er jo ikke hærdet på det her tidspunkt, så det vil sige, at det er mobilt. Hvis man synes, der er noget, der ser skævt ud, så kan man stadigvæk rette ind, inden det bliver hærdet. Og jeg bruger en pincet, fordi jeg har fundet ud af, at mine pølsefingre, når de kommer ned i det der, det bliver noget værre smat. Så derfor bruger jeg den her pincet. Jeg tror faktisk, det er en pincet fra min symaskine. Jeg kom til at låne til det her projekt. Og det gør ikke noget, der kommer resin på, fordi at det kan jeg fjerne med isopropylalkohol, eller hvad det hedder. Og vi har denne her, den står sådan her. Jeg prøver på ikke at gøre det for kedeligt for jer at kigge med. Det vil sige, at når det er sådan en ensartet proces, jeg sidder og arbejder med, så nødvendigvis behøver I ikke at se dem alle sammen. Så det er så den sidste. Claus, dine lyde, de kommer med på videoen, bare så du ved det, når du går og bøvser. Jeg optager lige nu. Når jeg har knapper med huller, så skal de også koges indeni. Og det vil sige, at jeg tager igen den her lille dut, putter ned i hullet, ligesom for at få kanten indeni coatet med resin. Og det gør jeg jo selvfølgelig for, at knapperne de skulle kunne vaskes. Jeg har i min lange periode, hvor jeg har siddet og arbejdet med knapper, testet og lagt i vand, og for at se, om de kunne tåle det, og på den måde fundet ud af nogle teknikker, som gør, at de kan vaskes sammen med striktøj, eller hvad man nu bruger knapperne til. Så hvis I kan se her, så ligger der nu ligesom sådan en lille resincoat i hullerne. Og det gør jeg på alle dem, hvor jeg har huller. Stikker det ned. Jeg har resin. Resinen kommer på kanterne her. Så det kommer med ind i kanten. Jeg håber, man kan se det. Så tager vi lige de sidste to. Og når jeg kan se, at der ligesom er en kant rundt af resin på hver hul, så er den i min optik færdig. Og vi vender rundt. Det er sådan nogle finesser, man skal have styr på undervejs i det her med at lave knapper, netop for, at det nytter jo ikke noget, man putter det på et stykke strik, eller hvad man bruger dem til, og så putter man det på et tidspunkt i vaskemaskinen, og så kommer der bare østner ud, fordi knappen er opløst. Det går jo ikke. Sådan. Nu skal det ind og hærde, og den resin, jeg har tilbage her, vi prøver lige at lade den stå. Men jeg renser altid mine redskaber, og det gør jeg igen med både servietter, hvor vi får det af. Mit UV-apparat, det står herovre. Det ser sådan her ud. Og nedenunder, der har vi UV-lyset. Jeg prøver lige at tænde det, og det skader altså ikke jeres øjne, at jeg lige tænder det her. Sådan her ser UV-lyset ud. Så jeg stiller min plade med knapperne, stiller UV-lyset ovenpå og tænder. Og nu får det lov at stå i omkring en 5 minutter. Så vender jeg tilbage. Så tjekker vi ind, om det er hærdet. Så jeg fjerner lyset og slukker det. Det er fint nok hærdet indtil videre.
Så som I kan se, der kommer lidt på bagsiden, og fordi det ikke får UV-lyset, så bliver det ikke hærdet, men kan fjernes. Og jeg tør det også lige af på bagsiden og fjerner det her. Og kigger om der er noget under her. Det var der. Sådan. Det næste trin, det er, nu har jeg ladet det her resin stå, så I kan se, hvordan det arter sig. Der kommer lige sådan en et lille film på, og det kan jeg ikke bruge til noget. Så jeg tager igen en vådserviet og simpelthen renser den her for resin. Jeg hælder nyt resin op. Jeg skal lige tænke mig om, nej, det gør jeg ikke her. Det er ikke i den her proces, vi gør det. Jo, det var rigtig nok. Jeg burde også have lavet dem så meget, at jeg ved, hvad jeg har med at gøre. Nu skal jeg til at putte resin på kanterne, og i forhold til østerne, så laver jeg resinen på bagsiden til at starte med. Så jeg har mit redskab her, som er lidt større fidus, igen lavet i silikone. Og så går jeg i gang, og jeg skal lave et lille lag herude på kanten for at koge det ind. Og det er en møjsommelig proces, fordi man skal sørge for, at det lukker helt, at det lukker lagene sammen og bliver lukket inde i det her resin. Der skal ikke for meget på, der skal ikke for lidt på, så det er sådan en gefühlssag det her. Og som med alt andet, øvelse gør mester, så det er bare at have tålmodighed til at sidde og gøre det. Og på grund af, at det er så skinnende resinen, så kan jeg se, når jeg har været hele kanten rundt. Og så lægger jeg den ned her. Og jeg tager den næste. Jeg skal nok spare jer for hele processen i at sidde og gøre det her. Det er omstændeligt at lave knapper, men jeg synes jo, det er fantastisk. Jeg skal lige sige, at jeg har vinduet åbent. I kan høre biler ude fra parkeringspladsen, og det har jeg, fordi resinen har, altså det er non-toxic, men det har lige sådan snært af en lugt, som jeg ikke har lyst til at sidde i, så derfor lufter jeg ud. Nu pauser jeg, og så fortsætter jeg lige det her, og vender tilbage, når jeg har kantet det hele. Nu har jeg fået kantet dem alle sammen, og så kommer de igen ind under mit UV-lys og skal hærde, og det tager nok en 5-10 minutter. Så jeg vender tilbage, og jeg har lige fået besøg af Molly. Hun sidder lige her ved siden af. Så jeg vender tilbage, når de er hærdet. For at tjekke, om det er hærdet, så løfter jeg lige lyset, og så gør jeg lige sådan her på kanten, og hvis det føles fedtet, så er det ikke hærdet færdigt. Og det her, det føles fedtet, så jeg sætter den på igen og hærder videre. Så tester jeg lige igen, om de er ved at være færdighærdet. Der er gået i hvert fald 10 minutter. Ja, det begynder at hjælpe på det. Jeg fjerner lige dem alle sammen her fra pladen, da der ligger restresin her på, som jeg godt lige vil have væk. Fordi det netop er sådan en silikonemåtte, så er det sådan rimelig nemt at få af. Så skal vi til det sjove, fordi nu skal de nemlig have resin på hele bagsiden. Jeg lægger den lige op igen. Jeg skal lige have slukket mit apparat. Og det her, der var en lille rest tilbage, det renser jeg lige ud.
Og så ifører jeg mig igen en nitrilhandske, hvis jeg skal have fingrene ned i det her. Fordi det er jo faktisk en form for harpiks, og det er så klistret, når man får det på fingrene. Jeg starter med de her, med øsknerne. Og så lægger jeg lige dem til side. Så jeg har et arbejdsfelt her. Så tager jeg resin, og den her gang tager jeg det direkte. Det skal lige siges, at Molly hun kom lige ind, og hun ville hoppe op. Og så faldt hun ned igen, og hendes klør de fik altså lige fat i mig. Så jeg er blodig. Normalt, når jeg sidder her og laver knapper, så har jeg, fordi det er mit skrivebord og arbejdsbord, jeg sidder ved, så har jeg min computer lige her ved siden af mig. Og så går jeg på YouTube, og så hører jeg True Crime. Det kan jeg godt lide. Så sidder jeg og lytter til alle de mærkelige ting, mennesker rundt om i verden, de kan finde på at gøre ved hinanden. Jeg starter her med at hælde resinen ud, og jeg gør det lige så forsigtigt, for ikke at få for stor en mængde på, så det begynder at løbe ud over kanterne. Så tager jeg mit redskab her, flytter lige, så jeg har noget arbejdsrum. Og så begynder jeg lige så langsomt at lægge resinen ud til kanten. Og ikke ud over kanten, men til kanten. Det er lidt en langsom proces, men sådan er det jo med alt håndarbejde, eller alt hvad vi laver med hænderne. Og igen, fordi det er glinsende, så kan jeg se, hvordan det lægger sig ud til kanten, om der er et slip i det. Og skal jeg have den flyttet, så bruger jeg øsnen her til lige, så bruger jeg min pincet, det var det jeg vil sige, til lige at dreje den, så jeg kan se, hvordan det ser ud. Som med alle andre knapper, jeg har lavet, så skal de have 2 coat. Så den her, den vil jeg sige, den er good for now. Så tager vi lige en af dem, hvor der er huller i. Og den vil jeg gerne have fra forsiden, fordi det er her, jeg har mine, de cirkler, der opstod fra, da jeg puttede resin ned i hullerne. Så igen, så påfører jeg resin. Og stille og roligt skubber jeg resinen ud til kanten. Og heroppe, der kan jeg så stille og roligt få det lagt rundt om. Der er sådan en lille forhøjning. Selvfølgelig har jeg været udsat for, at jeg rammer hullet, og så løber resinen ned i hullet. Og det er jo ikke særlig godt. Så er den knap spoleret. Så derfor gør jeg det lige så forsigtigt. Man kan aldrig vide, hvad enderesultatet bliver af det. Men jeg prøver at gøre det så forsigtigt, jeg kan. Og skulle knappen gå til spil, jamen så er der jo ikke noget at gøre ved det. Der er mange knapper, der er gået til spil. Også selvom jeg var langt i processen. Men sådan er det. Jeg prøver at sigte på at få så jævnt et lag over hele knappen, når jeg sidder her. Og igen bruger jeg glansen fra resinen til at bedømme, om jeg er ude ved kanten, om jeg er over og under, eller hvad jeg nu er. Og jeg kan igen bruge min pincet til lige at tjekke, om jeg er ude. Det er jo meningen, at det coat her, det skal forbinde sig til coaten på kanten, netop for at gøre den vandfast. Og igen, den her knap, den skal også have 2 lag på overfladen her. Så nu fortsætter jeg lige med resten, og så vender jeg tilbage, når jeg har coatet dem. Så har jeg lagt det første lag resin på alle knapperne. Der var lige en her, jeg glemte at vende om, men det går nok. Det ser ud til umiddelbart, at jeg har fået lagt det fint op her på første coat. Så nu tager jeg lampen, placerer den over og tænder den. Og den her gang, der skal der altså stå ret længe indunder, fordi det er
et rimeligt lag, der er lagt på, så jeg kunne forestille mig, at det skal stå her minimum et kvarter, 20 minutter. Så jeg vender tilbage, når det er hærdet. Nu har de stået her i hvert fald en halv time, så nu tjekker jeg dem lige. Nu er resinen hærdet her på oversiden, og jeg ved ikke, om man kan se det, men laget er stadigvæk så tyndt herude ved kanten, så derfor skal de have 2 lag. Jeg kan også se i denne her knap, der opstår der et lufthul indenunder. Og det har jeg altså ikke kunne greje endnu, hvorfor det lufthul det opstår. Sådan en, I kan se det tydeligt her, sådan en knap som denne her, den vil jeg sortere fra over i min egen bøtte. Og sådan er det. Sådan opstår alle mine knapper derovre. Det går nok en bagside. Man kan ikke se det, hvis man syr det på noget. Og der er også nogle af dem, jeg lader gå igennem til salg. Fordi jeg tænker, altså det er et lille lufthul, og det går nok. Knappen er jo stadigvæk tæt. Men nu er de der, hvor de skal have det næste coat. Og der gentager jeg egentlig processen igen. Jeg ifører mig lige en handske. Griber efter den. Jeg havde glemt at lægge den klar. Sådan er det. Så jeg viser lige her, hvordan jeg lægger lag 2 på dem. Jeg tager igen min resin og flytter lige her. Så tager jeg den her. Jeg gentager processen. Jeg lægger resinen op ad øsklen her, og så kører jeg rundt. Og igen gør jeg det samme. Jeg presser resinen ud til kanten. Stille og roligt. Og de her, det bliver faktisk meget fine. Der opstår jo selvfølgelig nogle små lufthuller indenunder. Og hvis man sådan kan se dem, så kan man jo prøve at fjerne dem ved at stikke noget spids ned i den. Men ellers så synes jeg faktisk, det er okay. Det er et levende materiale, vi har med at gøre her. Så ingenting er 100% perfekt. Og hvis det ikke er store skræmmende luftbobler, så synes jeg faktisk, det er okay. Fordi det er håndarbejde det her, eller det er håndværk. Så det kan jeg godt gå med til. Der er for eksempel en lille en her, den prøver jeg på at udligne ved at sætte den her ned i. Og det lykkes også, ser det ud til. Nu har den her fået coat nummer 2. Og så skal jeg have resten coatet med lag 2. Og så vender jeg tilbage. Nu har jeg givet dem alle sammen anden coat. Og nu skal de så ind under lampen. Og de skal i hvert fald have et kvarter. Så når de er hærdet, så vender jeg tilbage. Så er der i hvert fald gået mindst 20 minutter, så nu tjekker jeg, om de er hærdet. Og det er det. Her kan du nu se, hvordan de er coatet og dækker kanten og bagsiden. Så nu skal jeg i gang med at give resin på forsiden. Og jeg har lavet mig sådan et lille redskab her, det er lavet i skumpap, som jeg har skåret ud i en tilpas størrelse. Så har jeg ponset nogle huller, og det har jeg, fordi den her, den skal knapperne med øsknerne ned i. Ovenover der har jeg lagt et lag pakketape. Bagsiden, som I kan se, den er mat. Hvis der kommer resin på det, så klister det fast, og så er tingene døde. Herom der har jeg tapen, og det kan jeg igen rense med en vådserviet, eller fjerne, simpelthen skrabe det af, når resinen den er hærdet. Så den lægger jeg her. Jeg har lavet nogle i forskellige størrelser, afhængig af hvad jeg laver, hvad jeg har brug for. Jeg har en med 2, jeg har en med 3, og så har jeg lavet den gigantiske, som jo passer ned i apparatet, når jeg kun laver med øskner. Så jeg skal bruge 2 af dem. Det har jeg her. Den er lige lidt ro her på bagsiden, så det klipper jeg lige af. Det er fordi, jeg lige har lavet hullet større.
fordi jeg har haft lidt problemer med øskenen. At den ikke kunne komme ordentligt ind i de mindre huller, jeg havde lavet på den anden. Det er fint. Denne her kan jeg se, den har trukket sig fra kanten, og det kan I også sagtens se her i lyset. Og i og med, at den har den store luftboble her, så er det en knap, jeg sorterer fra og siger, at den gider jeg ikke arbejde mere på, så den ryger ud til siden. Næste knap ligger fint ud til kanten. Den kan gå. Den kommer med til næste proces. Her har jeg en lille kant af resin, som falder ud over. Der tager jeg en saks, og så klipper jeg den af. Så kan I se, at den er blevet blotlagt lidt. Derfor skal jeg nu ind og have lagt et nyt lag af det grønne på. Det gider jeg ikke gøre lige nu, så den bliver også lagt til side. Sådan kan I se, sådan kan knapperne hurtigt blive sorteret ud. Den her, den er perfekt. Den kommer med i næste. Den her er også perfekt. Jeg tjekker dem herude i kanterne for at se, om de ligger op til. Det gør de. Den er også i orden. Den her, den har lavet et lufthul inde i under laget her. Gider jeg ikke arbejde videre på. Den bliver sorteret fra. Den ser rigtig god ud. Den skal ikke ligge der. Den her ser også rigtig fin ud. Den skal vende den vej. Og den her, den ser også fin ud, så den skal vende den her vej. Så renser jeg lige her. Og her kan I se, det er hærdet, så den kan jeg egentlig bare skubbe af, fordi det er det her silikonemåtteværk her. Og ellers så bruger jeg min negle til lige at få skrabt de der klumper af, der er hærdet ved siden af knapperne. Sådan. De her, de røg med i næste. Den her røg med. Den her røg med. Og den her røg med. Og den her røg med. Sådan. Nu er jeg klar til at lægge resin på næste flade. Jeg har en milli her i baggrunden. Så jeg tager lige den væk, så jeg har lidt arbejdsplads her. Den passer bedre ned i det hul. Og det er bedre. Jeg prøver sådan at få dem til at være så jævne som overhovedet muligt. Og det ser fint ud her. Så tager jeg resinen. Starter inde i midten. Presser ud. En mængde, som jeg jo efterhånden har i hånden. Og så gør jeg nøjagtigt det samme igen. Presser den ud til kanten. Lige så stille og roligt. Og det er lidt fedt også, fordi at knappen er, den er mobil i, hvad hedder det? Nu har jeg et hår med. Det kan jeg se på den her. Den skal jeg have væk. Vi skal ikke have hår i knapperne. Så faldt du den af. Det går godt. Men vi kan godt arbejde med det alligevel. Lige så stille og roligt ud til kanten. Jeg kan se. Og igen, den her, den skal også have 2 lag. Jeg synes, jeg kan se et eller andet hernede. Men det er vist bare synsbedrag, er det ikke det? Det var en lille luftboble. Det her, det er så godt, jeg kan få det ud til kanten i den første coating af den. Så tager vi den næste. Igen fra midten. Og en passende mængde ud. Jeg kan altid tilføre mere, hvis jeg har brug for det. Og igen ud til kanten med det. Jeg synes, det der er med resinen, det er, at det,
mønster, der er, eller det design, der er indenunder, det forstærker farverne i det på en eller anden måde, som jeg synes er utrolig smukt. Det gør et eller andet ved de her knapper. De får sådan en glasagtigt look, som jeg synes er vildt flot. Jeg kan dreje den lidt igen, bruger jeg genskinnet fra resinen til ligesom at bedømme, om det er ude ved kanten. Og det ser det ud til. Jeg lægger resin på resten, og så vender jeg tilbage. Så har jeg fået lagt resin på resten, og jeg kan se, at der sker et eller andet mystisk i den der. Men jeg tager den lige med. Jeg sætter lampen på, og så får de hærtetid på cirka 10 minutter til et kvarter. Så vender jeg tilbage. Så er der gået et kvarters tid, og jeg tjekker, om de er blevet hærdet. Det er de. Se, det der er interessant her, det er jo, der er opstået en boble inde i den her. Og jeg har ingen forklaring på, hvorfor. Så skulle der sidde nogen derude, der arbejder med resin, som kunne forklare mig, hvorfor der opstår en boble indenunder. Så skriv det endelig i kommentarfeltet. Så den bliver sorteret fra. Jeg kan også se i de her, er der sket et eller andet. Hvad det er, det ved jeg ikke, men der er ligesom sådan en plamage ind over hende. Den duer heller ikke, den bliver sorteret fra. Og i den næste her er der også sket et eller andet her, selvom jeg har kodet. Det kunne godt se ud som om, at det ikke har været tykt nok. Så det er det, jeg mener med, at resinen den kan trække ned i papiret og begynde at gøre det sådan gennemsigtigt. Så jeg tror, det er det, der er sket i det her tilfælde, at resin, at limen ikke har været tyk nok her. Så de to, de ryger også ud. Så er vi tilbage på 4 knapper. Nu er det spændende, hvor mange knapper, der bliver lavet. Så I kan se allerede nu her, der er der sorteret fra her. Den blev sorteret fra, for der var en boble indenunder på bagsiden. Den kan jeg egentlig godt lave til mig selv, så den tror jeg, den ryger med her. Den her, den gider jeg ikke bruge, fordi det sidder på forsiden i motivet. Denne her, hvad var der med den? Der var også en boble indenunder, og det på forsiden, så det gider jeg ikke arbejde med. Denne her. Hvorfor er den sorteret fra? Nå, det var på grund af det her. Den fikser jeg lige. Og det gør jeg ved, at jeg lige har givet den lidt af svampen. Og når den skal have resin, så lægger jeg lige resin på kanten her igen. Jeg er spændt på, om det trækker ind. Det kunne jeg godt forestille mig, det gør. Men nu kommer den lige med i den her ombæring. Den her ser rigtig fin ud. Den her ser rigtig fin ud. Og den her ser også rigtig fin ud. Så vi er på 6 knapper. Jeg skal lige sige, at Millie har været inde forbi, så det kan jeg da se her på hår, og jeg ved ikke hvad, det skal vi lige have væk. Der ligger også en masse hærdet resin, det fjerner vi også lige. Sådan. Vi lægger den klar, og vi lægger dem her klar. Så fortsætter vi processen med resinen. Og det er samme. Der kommer en mængde på inden fra midten af. Nu er det jo først at koge den her for, så den skal lige have igen. Jeg ved ikke, hvorfor den var sorteret fra. Den lå i hvert fald herovre ved siden. Så den får lige... Jeg bruger lige flasken her til at holde fast, mens jeg lige kommer rundt til kanten. Sådan. Og så længe jeg ikke trykker på flasken, så vælter det jo ikke ud med resin.
prøver at fordele det fint der. Vi tager lige den næste her. Det er godt, Millie. Du skal nok blive lukket ind lige om lidt. Og jeg skal lige bruge glansen fra resinen til at tjekke. Det ser fint ud. Vi tager lige den her også. Igen sørge for at få det ud til kanten. Sådan. Så giver jeg lige de sidste, og så vender jeg tilbage. Så har jeg påført resinlaget på alle knapperne, og de kommer nu igen ind i UV-lyset til hærdning. Og der er vi igen op på de her 10 minutter og et kvarter. Så når vi er færdige med det, så vender jeg tilbage. Så er der gået et kvarters tid, og så tager vi et kig, hvordan det ser ud. Så er det en krakiller gennemgang, jeg har af den. Så nu tjekker jeg kanten rundt her, for at se, om der er nogle steder, der mangler, og den her, den ser rigtig fin ud. Det er den, der har hullet på bagsiden, så den bliver sorteret. Nej, der er noget her, der ikke ligger ordentligt ud til kanten. Den skal have en tur igen. Jeg sorterer den der fra over til min egen, og jeg kan også se her, der er jeg ikke noget ordentligt ud til kanten. Det var den, der fik første lag, så det er jo nok forklaringen på det. Og der skal jeg huske mit reparationssted. Hvor har jeg det henne? Det havde jeg. Jeg prøver at mærke efter herude på kanten. Hvordan giver jeg en coat hele vejen rundt, så er jeg sikker. Så er der denne her. Der er helt sikkert et sted her, den godt kan tåle lidt mere. Og her. Ved I hvad? Det var sådan set ikke den der, jeg reparerede. Det er den her, for den er helt mat her, så det er her, der mangler resin. De skal alle sammen have et coat mere. Så har jeg den her. Den kan godt tåle at komme mere ud til kanten herover, kan jeg se. Den er ikke ordentligt lukket. Den er fint lukket på kanten. Så har vi den her. Mærker igen efter, om den er glat og fin rundt. Det er den. Så den er færdig. Den bliver lige lagt herover. Og jeg kan allerede nu se i genskinnet, at der mangler noget her ud til kanten. Og også her. Så det jeg gør nu, det er, I behøver ikke at se, at jeg lægger tredje coat, men nu lægger jeg tredje coat på den. Og så håber jeg, at den er der. Jeg vender tilbage. Så er jeg tilbage, og der er der i hvert fald gået langt over en halv time. Jeg har givet dem ikke mindre end 2 lag resin mere på overkanten. Så nu tjekker vi igen. Jeg skal lige have slukket mit lys. Nu er det også blevet så mørkt udenfor, at man kan se UV-lyset. Og vi tjekker. De her er nu blevet rigtig fine. Lægger ud til kanten. Den har lige sådan en lille mathed her på bagsiden. Prøver jeg lige at se, om jeg kan tørre af. Jeg lægger den lige ind under UV-lyset. Det kan være, at det kan tage det. Den er rigtig fin. Og den her lukker også til i kanten. Men bare for at give jer en idé om, hvor meget resin der kommer på, så kan I se forskellen her. Det er 2 lag begge to, men på grund af, at man tilfører flere lag af det her resin, så bliver den altså tykkere og tykkere.
Så det er derfor, jeg nu er gået ned på 2 lag. Man kan blive ved med at lægge resin på den. Lagene vil hærde, og det gør jo, at man kan efterreparere med nogle lag, hvis man har brug for det. Og det har jeg jo haft i det her batch. Så jeg tjekker lige igen. Den er også blevet fin. Jeg synes, den her den har sådan en eller anden form for ujævnhed i overfladen. Jeg ved ikke, om man kan se det. Når jeg siger ujævnhed, så er det som om, der er et tyndere lag resin her og tykkere her. Jeg tror, det har noget at gøre med, hvordan den har ligget og været kippet. Og denne her, det var den med luftboblen, som jeg vil færdiggøre. Så jeg vil jo sige, ud af de her, var det 8 knapper, vi startede på. Den her bliver lagt fra til mig selv på grund af lufthullet bagpå. Den her var fin, den er gået igennem min kontrol. Og de her 2, dem er jeg sådan lidt i tvivl om. Den her, den er perfekt på overfladen. Den her, den er... Altså... Man kan bare ane, det er en fornemmelse, men det kan være, at den går igennem. Det får vi lige at se. Og den her, den er bare super. Jeg tjekker lige, om den her er blevet bedre. Den har lige sådan en lille fedtet mathed bagpå. Den kunne jeg egentlig godt tænke mig, at det lige kom væk. Jeg sidder og tænker på, om... Nej, ved I hvad? Vi lader som om, at den er perfekt. Det er den ikke i min verden. Jeg ved ikke, om man kan se, der er sådan en ruhed i resinen. Og den vil jeg normalt bare smide over til min egen samling af knapper. Men for ligesom at blive færdig, for nu har jeg siddet her i 7 timer, så vil jeg vise, hvad jeg gør, når jeg er færdig med knapperne. Så vi tager udgangspunkt i de her 2 med hullerne, og de her 2 med øskner. Så dem lægger vi heroppe. Jeg slukker lige mit UV-apparat. Sætter den til side. Den her, den lægger jeg også til siden. Og så fjerner jeg det her. Og jeg skal lige sige, at jeg bruger hvad hedder det? Det er et stykke fotopapir faktisk. Ikke fotopapir, en fotobaggrund jeg bruger. Og det er fordi, at det ikke giver genskind. Det kan en almindelig hvid bordplade eller alle mulige andre bordplader, de kan godt give et genskind. Så jeg har købt sådan en her netop for at få et okay baggrund for, når jeg sidder her med kameraet nede på bordet. Jeg har været inde i Canva, og der har jeg designet sådan nogle forskellige knappepåsætningsting. Og så går jeg egentlig ind, jeg har 2 knapper, så lægger jeg knapperne og siger, passer det dertil? Passer de bedre hertil? Jeg vil jo egentlig gerne have, at det er knapper, man ser. Så jeg tester lige på de forskellige, hvordan den fungerer. Hvordan knapperne fungerer. Jeg synes, den fungerer på den blå. Den går for meget i med den lysrøde. Jeg synes, den er pæn der. Så kunne jeg jo prøve med de 2 andre, om de vil være pæne her. Ja, de komplementerer meget godt det lysrøde. Godt, så har jeg taget en beslutning om, at det er de 2, jeg bruger. Så har jeg noget genbrugskarton, som jeg har skåret op i A5, og det er fra gamle tid, hvor jeg lavede art journal. Der brugte jeg de her som indlæg, og dem havde jeg en masse til overs af. Så derfor så bruger jeg dem til det her projekt. Jeg vender dem om. Tager en limstift. Kører lim på. Den er vist ved at være godt brugt, den her limstift. Men det går. Vender den rundt. Presser det ned, får det lige med sammen. Så kan den lige få 1 minut eller noget. Så tager jeg den næste her. Og det er, hvis dig, der sidder derude, får lyst til at lave knapper, så kan du også se, hvordan du kan færdiggøre det, og hvordan du kan præsentere det til eventuelt salg.
Så tager jeg min saks. Jeg har en saks, jeg bruger til papir, ligesom min stofsaks, den må kun bruges til stof. Så den her, den bliver brugt til papir. Papir er utrolig hård ved sakse, så derfor så er det meget godt, man har den samme, når man arbejder med papir og karton. Jeg klipper ud i forhold til, motivet, der er her. Så er den her plade, den er sådan, den er egentlig rimelig stiv. Og det her, det rører jo igen på. Vi tager den anden. Klipper formen ud her. Og så lige fat. Sådan. Jeg kan jo godt lide, at tingene de præsenterer sig rigtig fint, så derfor gør jeg lidt ud af det. Jeg kan jo ikke bruge alle de knapper, jeg sidder og producerer, så derfor håber jeg, at knapperne kan glæde andre også. Det næste jeg gør, det er, at jeg siger, okay, de her de skulle gå på den lyserøde, og de her skulle gå på den beigefarvede. Den lyserøde, der punser jeg et hul, og det gør jeg med den anden sidste i den her hultang. Og der går jeg, hvad er det nu, jeg plejer at gøre her? Det er rigtigt. Når jeg kun har 2 knapper, så kan jeg ikke med hultangen nå ind til midten. Så der tager jeg lige bagsiden af en blok, og en kniv. Og så skærer jeg et lille snit ned igennem den her blå, eller sluddervold, den her sorte, jeg har her. Og det er mine markeringer for, hvor knapperne de skal sidde. Så tager jeg knappen, vender den lige rigtigt, og så presser jeg den ind igennem, så sidder den fast. Og det gør den jo så også, når jeg puncher ud med hultangen, fordi at hullet er mindre end øskenen. Sådan. Så er knapperne færdige. Og når det er dem med huller, jeg tror ikke min hultang den kan komme ind. Jeg tjekker det lige. Den der. Jeg tror den kan komme ind på siden af den. Det kan den lige. Jeg laver et hul ved siden af den her sort markering jeg har. Og det gør jeg på begge. Den kommer for langt væk her, kan jeg se. Bum, bum, bum. Kan jeg komme derind med den anden? Jeg tjekker lige et øje. Jeg kan ikke komme ind med den der. Så har jeg denne her tang. Den har nemlig et ret langt her, så man kan få den igennem. Så den åbner jeg lige. Den er lidt svær at se. Jeg prøver lige at se, om jeg kan fange den her. Den er der. Kan det gå? Ja, det er godt nok et bitte hul, men det er bedre end ingenting. Normalvis så har jeg altså nogle, der er lidt mindre, når jeg kun har 2 knapper på. Men som I kan se, har jeg punchet et hul på begge sider her. Så skal vi i gang med, jeg har købt noget kobbertråd, og det er 0,3 mm. Og jeg skal lige have fat i min bedetang. Det skulle jeg jo have lagt frem. Jeg tager og stikker det her kobbertråd op i hullet. Så tager jeg knappen. Vender den ned her. Det er ligesom at sy en knap på et stykke papir. Ned her. Om på bagsiden. Så trækker jeg den igennem her, til jeg får sådan en lille hale. Sådan. Og så drejer jeg 5 gange. Så er den snoet her,
og holder knappen fast. Så tager jeg min bidtang, bider den af, så sidder den fast med den der lille en her. Så tager vi den næste. Der har vi lige, den har ikke punset den rigtig ud. Sådan. Så tager vi den i. Og fører den igennem nålen. Igennem hullet. Jeg er ved at være træt. Det har også været en lang videodag i dag. Og vi drejer. Så er den også snullet rundt. Og jeg tager den af. Så sidder knapperne på sådan en og præsenterer sig pænt. Der er flere grunde til, at jeg sætter den på sådan en her, og det er, at de bliver også pakket i en cellofanpose. Og det er simpelthen for, at de ikke skal ligge og skrætte op og ned af hinanden. Jeg går ud fra, at det kan riste dem på sigt, og det er jeg jo ikke interesseret i. Men ud af de 8 knapper, som jeg startede med, så er der 4, der overlevede processen her. Så det er 2, 4, 6. 6 knapper, der ikke er blevet til noget, og 4, der er blevet til noget. Nogle af dem, jeg har sorteret fra, de ryger over i min egen bøtte, som jeg kan bruge til nogle af alle de projekter, jeg har gang i. Og nogle, de ryger helt ud. Dem, jeg simpelthen siger, det gider jeg ikke. Det er for tarveligt et udtryk. Her er nogle af de knapper, jeg har sorteret fra. Og det her, det er en af i starten, da jeg begyndte med det her med knapperne. Det er en 4-lags. Den er faktisk ret tyk. Hvad har jeg sammenlignet med? Jeg har sammenlignet med den her. Så der kan man se, hvor meget det gør. Og der er faktisk kun 1 lag resin på det her. Så det er nogle af dem, jeg har sorteret fra til mig selv. Og det kan være, hvis jeg ikke er kommet rundt ud til kanten. Hvis der er luftbobler i her på bagsiden, der er for store. Som den her. Forsiden er perfekt. Men bagsiden, det der store lufthul, det vil jeg ikke sælge. Og så er der en lille en her. Og igen, den har også skabt et lufthul her på bagsiden. Men en rigtig fin lille knap, som jeg jo godt kan bruge i mit eget. Og det her, det er nogle af dem, jeg har lavet her på det seneste. Så det her, det er sådan knapperne, de kan komme til at se ud. Jeg elsker simpelthen den farverighed, der kommer, når man putter resin på. Her kan man se, at jeg har eksperimenteret med resin på en kokosknap. Og det har jeg gjort med flydende farve. De tager sindssygt lang tid om at hærde i UV-lyset. Men de er blevet okay. Jeg får hjem, så jeg kan prøve med pulver i stedet for. Her er nogle andre, de skulle være lilla. Jeg kan faktisk godt lide, at de er lidt gennemsigtige, så man kan se kokosknappen indenunder. Også lavet nogle i Salvador Dali. Lyserøde. Og jeg har lavet nogle i turkise. De er faktisk ret flotte, de her turkise. Jeg kan virkelig godt lide det der, at man kan se kokosknappen igennem. Så sådan kan du lave knapper. Jeg håber, at du har hygget dig, mens du har set, hvordan jeg laver knapper. Og det her, det er i en serie, hvor jeg viser, hvordan jeg laver tingene. Så dig derude bagved får en forståelse af, hvor meget arbejde der ligger bag det håndværk, man laver. Og jeg kan fortælle, at dem, jeg sætter til salg, knapperne, de store 32 mm, dem tager jeg 12,5 for stykket. Og de mindre i papir her, dem tager jeg 10 kroner for stykket. Og dem her har jeg ikke lige fundet en pris på endnu. Der er ikke så meget arbejde med dem her, men der er jo selvfølgelig materialerne og det. Så jeg håber, det også er med til at give en vis form for respekt for det håndværk, man sidder og laver, og det håndarbejde, man har, og den tid, man bruger på det. Nu kan jeg jo se med videoen her, at jeg startede klokken 10 formiddag, så hvad er klokken nu? Der kan I se, at jeg har mistet
Klokken den er 17:07. Og jeg har fået 4 knapper ud af det, som jeg egentlig kan sælge. Og så har jeg fået et par ekstra over til min egen samling. Så tusind tak, fordi du så med i den her Do It Yourself. Og så lige pludselig så vender jeg tilbage med en ny Do It Yourself, hvor jeg viser noget af det andet håndarbejde, jeg laver. Tak for nu.